Er du træt af høje priser? Det er jeg fandme med også. De her andre varer der, de siger, de har sådan nogle ting her. Det er sådan noget her, de har her. Det er sådan nogle butikker her. Det er bare det rene lort alt sammen. Føj! Det er lort. Det er lort. Jeg handler da tit meget selv, men det er stadig lort. Føj! Hos mig nemlig, ja. Hos mig. Hos det her sted her. Der får du de fedeste ting, jeg sagde der. Det er billigt. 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 Goddag, mit navn det er Viggo von Goddag, jeg er Petersen. Jeg Malte. Jeg er Malte von Vidre. Nej, fuck. Jeg hedder Morten. Og nede hos mig her i den her butik her, med det fede navn nogensinde her. Det er så kreativt, det er så flot, det er billigt, det er perfekt, det er fedt. Der får du de fedeste ting at sige. Det er billigt. Du får ting som det her, du får ting som det her, og du får ting som det her. Jeg kan ikke leve uden det, det kan du heller ikke. Du lever ikke uden det. Du kan ikke leve uden det her. Du overlever ikke. Du kan ikke leve uden det. Det er billigt. Så kom ned til mig, okay? Det er det fedeste sted, du kan være på jorden her. Det er billigt. Hvis du gerne vil være sejere end alle de andre, så kommer du ned til mig. Du handler ikke på sådan nogle lortesteder her, nej. Føj! Det er alt sammen, det er lort, det sælger, okay? Det er lort. Det er lort. Føj! Jeg handler også tit der selv, men det er stadig lort. Billigt. Priserne er så høje, de er så høje, de er alt for høje. Alt for høje. Det er for højt, skræk jeg det for fanden. Ved du hvad, der er priserne små. De er så små. De er så små, du skal bruge briller. Nej, du skal ikke bruge briller, du skal bruge mikroskoper. Nej, mikroskoper, du skal bruge stetoskoper. Det er ikke sådan, det fungerer, men det virker stadigvæk. Logik. Det er billigt. Priserne på de andre steder der, de er så varme. De er varme, de brænder klar. Der er ild. Hos mig er priserne kolde. Det er koldt. De er så kolde. De er bare kolde. De er kolde. Jeg fryser. Find min jakke. Og ned ved mig. Første gang du handler, okay, der får du en spændende ting. Du får den her. Så kan din nabo Mogens lære det. Og også ved juletilbud her. Jul! Selvom vi ikke engang er i december endnu. Det er juletilbud. Det er jul! Vi har også Halloween-tilbud. Halloween er slut, men det er Halloween! Vi har også påsketilbud. Påske! Vi er slet ikke derhen endnu, men det er billigt. Påske! Det er så fedt. Det er fedt alt sammen. Det er fucking fedt. Det er billigt. Mød hos mig, okay? Handel hos mig. Handel hos Morten. Handel hos mig. Handel hos mig. Det er billigt! Plus det er også tættere, hvor du bor. Hvor ved jeg, hvordan du bor? Spørg mig! Fordi FBI har også lidt efter mig noget tid. Jeg kan ikke, de finder mig nu. FBI! Spørg mig! Så spørger jeg nemlig også dig. Hvad er logikken i den sætning? Det ved jeg ikke. Vi ser de sejeste ting. De sejeste. De sojeste. De moisty. Så kom ned til mig, okay? Kom ned til Morten. Kom ned til Morten. Kom ned til fucking Morten. Taber. Du lort. Taber. Men mindre du køber hos mig. Sejt. Så kom ned til mig. Morten Viggosen. Så hvad venter du på? Kom ned til mig i... Så, hvad venter du på? Kom ned til mig i dag. Få nogle fede priser. Få det fedeste lort i verden, okay? Få så også en gun med i købet. Fuck yeah. Bang! Få en fucking gun. Bang, bang. Det er billigt. Føj!